For Ældrecenter Lundgården er der tiden før og tiden efter de fik Smart Air. Tidligere havde de et mekanisk nøglesystem, hvilket gav nogle udfordringer for både personalet og beboerne. Arbejdsgangen de blev forlænget, fordi man skulle måske gå helt op i den anden ende for at få den nøgle, der man skulle bruge for at komme ind i et medicinskab osv. Beboerne brød sig heller ikke om det. Ja. Så skal man ja. Prøve 20 nøgler, før man finder den rigtige. Ja, det er rigtigt. Det gider vi ikke. I 2017 indviede ældrecentret en speciel demenslandsby, der har et botilbud til demente. Med de nye butikker får beboerne et hverdagsliv, der giver rum for en høj livskvalitet og værdighed. Men det skabte hurtigt nye udfordringer med at sikre ind- og udgange. Vi havde faktisk 68 forskellige udgange, hvis man ville ud herfra. Og når man så gik herfra, så gik man altså ud i det fri. Så gik det helt galt for os, fordi vi havde faktisk beboere, som gik her fra plejehjemmet af. Og det har vi i den tid, jeg har været til, det har vi ikke oplevet før. Og vi havde helikopter ude for at lede efter en beboer. Efter en analyse af adgangsforholdene på ældrecentret, fandt de ud af, at adgangskontrolsystemet Smart Air opfyldte alle deres behov. Pedel Morten Nielsen, der dagligt administrerer Smart Air, er meget glad for det nye system. Det kræver ikke ret meget oplæring, før det er op at køre. Morten Nielsen kan hurtigt kode en ny brik til beboerne, ansatte eller pårørende. Så er det bare at lægge brikken på. Jeg tror det. Det er meget, meget hurtigt. 20 sekunder eller sådan noget. 30 sekunder. Det er virkelig brugernemt. Det er det. Hver gang man skal ud af den her dør, så skal man bruge sin kode. Altså de fleste pårørende har sagt, jamen det er egentlig dejligt, fordi nu er vi fri for at skal hen og spørge efter, om vi kan blive lukket ud og så videre og så videre. Nu kan man selv benytte sig af den her kode, der er. Og det er så smart lavet, at hvis man vil ud, så skal man bruge sin kode. Hvis man vil ind, så kommer døren der i møde. Ja, det er en fordel, ja. At man er mere tryg, når man står på den anden side af døren. Ja. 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 Føler du dig tryg? Absolut. Ja, jeg føler mig tryg. Finn Bernhardt er overbevist om, at Smart Air adgangskontrol er en god investering for Ældrecenter Lundgården. Efter Smart Air blev installeret, har der heller ikke været beboere, der har forladt ældrecentret utilsigtet. Her fik vi et system, som begyndte at give os mening.